Hej alle sammen og velkommen til den første Let's Play i 2015. Ja, jeg var jo stoppet lidt med at optage og sådan noget. Men vi simpelthen starter en ny Minecraft Hardcore Let's Play, som I kan se titlen er. Så vi går ind og creator en ny herinde, og så kalder vi den for Minecraft Hardcore. Yes. Så ja. Ja, altså jeg spiller ikke hardcore normalt. Men vi skal bare prøve at bare overleve så godt som overhovedet muligt, så vi starter den her. Ja. Og nu skal jeg lige være sikker på, om jeg har tændt mikrofonen og sådan noget. Ja. Jeg er virkelig klar til den her nye Let's Play, og jeg har lavet thumbnails. Jeg har også prøvet på at lave sådan et outro. Outro billede. Der kommer ikke sådan en lille video på. Den der, det bliver bare sort. Start lag. Hold op. Hjerterne, de ser sådan derude, rigtigt. Jeg synes, det ligner sådan nogle røde flagmus eller sådan noget. Eller hjerter med rynker. Jeg ved faktisk ikke, hvad det skal forestille. Flot sted. Men ja, vi skal jo sådan set skaffe tingene så hurtigt som muligt, så vi kan lige så godt bare gå til den her. Ja. Så, altså, vi skal jo bare hurtigt i gang. Fordi... nej. Det er jo hardcore, så... Jeg skal jo bare lige have skaffet noget træ, nogle ressourcer og sådan noget. Det er et lækker sgu en smule her til at starte med, vil jeg sige. Det er jo også bare min computer, der er totalt lort. Nu er det jo heller ikke optaget, jeg bruger den mest til. Fuck. Der er allerede mamma monsters. Det er noget med, at monstrene de er klogere, når det er hardcore. Okay. Kom nu. Og jeg bygger langsomt, mand, da jeg har spillet alt for lidt Minecraft. Hvad laver jeg? Nej, du er ikke det, jeg skulle. Sådan. Kæft. Vi skal altså også have en seng, fordi det er sgu bedst. Dø nu. Fuck man, det lækker jo så sindssygt. Nej, er det rigtigt? Det er efter den opdatering, så kan jeg få energi. Kød. Og det er også bare sådan, nogle gange, så er det, jeg vil hellere sige tit, så er det sådan, at når du skal bruge for, så kan du ikke finde dem, når du ikke skal bruge dem, så er de over alt.
Men i det tilfælde, der skal vi bruge dem. Og der er en hel mark af dem herovre. Jeg skulle have lavet svær. Det er altså ikke noget, jeg normalt gør. Men i tilfælde af, at det er hardcore, så bliver vi sgu nødt til at bruge hånden. Sådan der. Så skal vi altså ikke bruge mere. Nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvor jeg stillede min crafting table, så det er bare... shit! Jeg har altså ikke lige noget svært, så gør jeg ikke. Jeg tør ikke gå attack på den. Nå. Jeg kan altså ikke huske, hvor jeg stillede min crafting table. Jeg mener, det her var et sted. Følger ikke efter mig, eller? Nej. Som I måske kan høre, så blæser det utrolig voldsomt udenfor. Og det kan jo også godt gå skade på internettet. Så det kan godt være, at den her video, den kommer lidt sent ud på... hvad er det her for nu? Det kan godt være, at den kommer lidt sent i januar. Og som sagt, så får vi også nyt snart. Og grund til, at jeg ikke har lagt særlig mange videoer op der på det seneste, det er jo ikke kun på grund af internettet. Det er også fordi, jeg ikke har haft særlig meget tid, og jeg mangler også lyst, når det er, at jeg har haft tid. Men ja, jeg prøver mest muligt at få lysten tilbage, og jeg synes, det er meget hyggeligt lige nu. Jeg skal ikke bekymre mig særlig meget om de der ting med beskrivelse og thumbnails og sådan noget, fordi det har jeg ordnet, inden jeg gjorde det her. Så det er bare med at optage nu, så det... Det skal sgu nok blive i orden. Jeg laver sikkert også noget nyt Left 4 Dead og alt sådan noget shit. Men lad os lige få ordnet det her. Vi skal have nogle sticks. Ej, de har fucking bygget langsomt. Det er helt vildt sindssygt, og det er ikke godt, det er ikke. Okay, så skal vi have et svær, det er fucking vigtigt. Godt så. Hvad var det nu mere? Så skal vi bruge ting. Hvad er det nu? Jo, det er en økse. Det blæser da utrolig voldsomt derude. Normalt så har jeg min ting sådan her, som så sværet er bagved. Men tilfælde af, at det er hardcore igen, så skal sværet være forrest. Og sådan er det bare. Okay, lad os lige bygge en seng også, så lige snart det bliver nat, så lad os putte over. Godt så. Nu skal vi altså bare videre derudaf. Nej, ja, vi skal fucking også have mad. Jeg har mad. Okay. Har jeg mere sten? Er det nok til... jeg kan lige huske det. Nej, det er det ikke. Jeg mangler et stykke sten. Så er vi det ellers. Du var ikke smart. Glem der speedrun. Du var fedt, hvis at Minecraft gjorde et eller andet, som man lavede et... Oj, shit. Sådan som man byggede et eller andet herinde. Sådan som man kunne sætte. For eksempel herover. Og så behøvede du bare at trykke på den. Og så vil størrelsen af det der crafting table, i stedet for kun 4, så vil der være... Det vil så være 9, tror jeg. Nej. Jo, 9 firkanter i stedet for kun 4, så hvis du bare trykkede der, så vil der komme 9 af de der firkanter. Så skulle man bygge et eller andet. Hvis nu du satte crafting table herop, så kunne du bare gå ind, trykke der. Eller højreklik eller et eller andet. Gør et eller andet. Så vil den hoppe ind på det, og så kan du bare bygge, i stedet for at sætte den, og hugge den væk igen. Det ville være fucking smart. Lad os bare lige få det der ene stykke sten til væk. Nå, jeg døde til en ovn. Jeg tør virkelig ikke gå derned nu. Vi skal altså være rimelig meget mere street, for vi kan gå derned.
flere for. Flot. Græskar. Vi skal se fucking uhyggelige ud nu, fordi vi er jo hardcore. Vi skal simpelthen bare være så mega straight. Prøv at høre. Jeg tager sådan en her på. Ja. Det er totalt standard i mig i Minecraft Hardcore. Jeg er så sej nu. Ja. Det passer også til farven. Græskar på hovedet. Fuck er det? Der er en bule midt i vandet. Fuck, det ser fedt ud. Det ligner noget. Jeg ved ikke. Jeg ved fucking ikke, hvad fuck jeg skal lave for et hus. Men jeg skulle ellers til at skynde mig lidt. Oj, det ser sgu da fedt ud, det der. Ja. Har du får der alt muligt herovre? Og Sugar Kings. Og nu kalder min storebror. Ja. Nej, jeg har lige gang i noget herop. Men ja. Ja, han ved vel ikke, at jeg optager, jo, fordi det også godt nok ved, hvor lang tid siden, men ja, I hørte om, jeg skal nok ned gøre et eller andet, så jeg stopper bare den her episode nu, og jeg tror bare, vi bygger vores hus sådan her, fordi det ser meget flot ud, synes jeg. Egentlig ikke, men nej, hvem er herovre? Det ved jeg ikke. Jeg synes, vi skal lave noget ind her. Det kan også være, at vi kan bygge en havn, eller et eller andet fedt her. Lige en anden. Nå. Det begynder også at blive nat nu, så vi ses alle sammen. Hej, hej.